Goddag YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man opstiller en webfil, for eksempel en HTML-fil. Det vil jeg vise jer i dag, hvordan den skal stilles op. Bare de basics i det. Altså, man vil altid starte med at skrive det her. Og det fortæller simpelthen hjemmesiden, at den her fil her, det er en HTML-fil. Du kan godt slette filen og bare skrive uden det her, men det er bare en god idé, hvis det nu er noget, den skal bruge. Så siger han. Ja, undskyld, jeg lige stod op. Siger han. Nu skal vi så jo betegne, hvor HTML skal starte. Det gør vi ved at skrive ind i HTML. Og så går vi bare 200. Alle tags i det her, de er betegnet med sådan to der. De er betegnet med sådan to der. Og det skal de på næste. Hvis du bare skriver HTML sådan der og starter den, så kommer der ikke noget næste. Inden i HTML'en har du brug for to ting. Noget til et head, som der så er det her, for at du kan skrive en title af det, og for at du kan sammensætte den, hvis det er en forskellige ting og sådan noget. Der skal du bruge et head. Derfor har vi brug for et head. Inde i den vil vi gerne have vores helt egen private titel, og derfor skriver vi title. Og det kan vi så kalde ved det Hej YouTube. Så hvis vi prøver at køre den her. Hvad skete der lige pludselig? Skal vi se. Hvorfor sker der ikke noget? Jeg burde måske lige gøre det her sted. Som sagt, jeg har bedt jer om at kun at starte det her op. Der. Det burde gerne hjælpe. Sådan der. Hej YouTube. Kan I se? Det som vi lige skrev der, det kom herop. Hvis I nu bare har slettet det her. Hej YouTube. Den simpelthen, den vil ikke. Ja, du skal skrive den i det der, så ved den ikke, hvad du vil med det. Og et closing tag, altså det kaldes jo et tag sådan her, når du skriver med det sådan nogle der. Et closing tag, det er typisk start, skråstreg, og så er det som du skrev før igen. Det betyder, at du så lukker den, som der senest. Det skal du huske. Især når du skriver mange lange linjer, så er det vigtigt, at du husker sådan noget. Det er også vigtigt, hvis vi nu kigger her. Det er vigtigt, at du husker det, for du kan også se her. Den lukkes der. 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 Du kan hele tiden se. Men BR, det kommer jeg senere ind på, hvad det er. Og den lukkes der. Og den lukkes der. Og se det samme med PHP. Det lukkes også hele tiden. Det her lukkes også. Og det her lukkes også. Derfor har vi brug for altid at lukke tag, som vi har åbnet igen. Så skal vi have brug for en body, og det er simpelthen selve hjemmesiden hernede. Selve hjemmesiden hernede, det er bodyen. Du kan godt skrive den uden for HTML-tagget og det, men det er en dum idé, Brønne. Du skal bruge det CSS senere, og det bliver meget god idé. Godt. Lad os begynde. Herinde har vi brug for at lave noget sådan, så man kan navigere rundt på siden for eksempel. Det gør vi simpelthen med det her.
Vi laver først noget, der hedder et header. Og derfor laver vi noget, der er et footer. Header, det er simpelthen en ved det er simpelthen den, der kører øverst her. Simpelthen en, hvad skal jeg sige, det er simpelthen ved det filen, som det er for eksempel på hjemmesider, som du kigger. Hvis vi nu går ind på Google en gang til, det heroppe, det er for eksempel et header. Det må jeg meget undskylde. Ja, jeg skal lige tjekke, om min mor var kommet hjem og sådan noget. Så ja. Jeg kom fra header, det er det som så sidder heroppe, og det som footer, hvad kan I gætte jer frem til det? Det er det der nederst. Derfor er det en god idé at have det, så kan I selv finde ud af hurtigt, hvor den er. Godt, ind i den her, så har vi brug for et def. Og et def, det er simpelthen hvad skal jeg sige, det er en sektion på, på hjemmesiden. Hvor for eksempel med def, så kan du for eksempel skrive id eller class. Det sjove er med id, for eksempel header, det er, når du laver et id, så kan du teleportere lige præcis til det her på hjemmesiden ved at skrive hashtag header. Så kommer du direkte hen til det her. Hvis du har en lang side, så kan du navigere den rundt på siden med det her. Og det er meget hjælpsomt, når det engang kommer til det. Godt. Inde i header, der vil vi gerne have en navigation. Nav, det er simpelthen en navigation for det. Men der sker stadig ikke noget på siden, der kommer stadig ikke noget. Så derfor laver vi et, vi vil gerne have en listet, en listet, navigation. Altså sådan, så det står ned. Vi kan først få det side om side, når vi sidder med CSS. Derfor laver vi det først nu. Derfor har vi brug for at lave en listet ting. En liste vi er nødt til at lave en liste med links. Derfor skal vi bruge den, som der hedder li. Det er ligesom den, der hedder list. Så den skriver I ind, og så inden den skal I skrive et a-tag. A-tag bruger man typisk til et link. Og se, herinde i det her, det er ligesom op i def, der skal du bruge der skal du skrive href. Lige med strings, du skal lave en string derinde. Det vil sige gåsetegn, sådan der. Hvis du har på bracket, som jeg gør, så skriver den automatisk ind for dig. Her skal du så skrive, hvor du gerne vil hen. For eksempel, hvis du nu gerne vil til facebook.com, og så skriver du face, der skriver bare fb her. Så hvis du kommer hen, klikker der. Det burde jeg have glemt at skrive det her. Så skal du skrive det sådan der. Så trykker du, godt. Sådan der. Så smider den dig ind på, på Facebook. Eller hvis du, som du så, jeg gjorde lige før, gør sådan her. Og hvis vi nu gerne vil hen på den anden fil, så kan vi skrive et eller andet. Vi kunne også lave en ny mappe, og så bare skrive det sådan her, så den går ind på mappen. Det er til mange hjemmesider, gør ved jeg. Så laver de en ny mappe, og så kalder de bare en fil inden index. Simpelthen. Og det er pænt godt. For så lægger folk ikke mærke til, hvilke filer du bruger. Her så kan du bare skrive HTML. Og så header.
så har vi simpelthen et link til en, til det her øverste her. Så har vi et link til det her øverste her, kan du se. Men det er da lidt irritant, det bliver rødt og sådan noget. Er det ikke? Det synes jeg. Men det kommer vi først ind på senere. Her, så kan vi så lave et nyt et. Så kan vi så lave, LIA HREF index footer. Sådan der. Nu går vi også herned. Det vil sige, så laver vi det til. Så laver vi div id footer. Og herinde skriver vi så hej. Ups. Nu kommer der så noget andet, som I ikke har set nu. Det er et P. Det er paragraph. Det er bare det er ikke et paragraflov, men en paragraf, du kan skrive. Hvis jeg skal oversætte direkte dansk. Og det er, så kan du så skrive, det er faktisk bare sådan tekst på en side. Det er bare et p-tag. Så derfor skriver vi så, hej med jer YouTube. Nej, hvor klar. Footer, den ligger lige der. Ja, det er simpelthen fordi vi ikke har bedt den om at være helt nede i bunden nu. Så vi er nødt til at vide det, at derfor skal vi have noget CSS ind i det her. Men det kommer først i den næste. Vi arbejder videre med den fil her. Så det er en god idé at gemme den, når jeg engang kommer til CSS'en. Når vi ved det her, så skal vi vide det. Der har vi så et H1 tag. Og så skriver vi så velkommen YouTube. Og så kan vi så skrive, der findes jo forskellige tags. Der findes H2, H1, H2, H3 og H4. Det er simpelthen headline 1, headline 2, headline 3. Headline 1 er den største, du overhovedet kan få. Og det er så sådan der ud. Når jeg prøver at glemme igennem den. Det ser simpelthen sådan ud. Den største headline. Men så kan vi så skrive noget align center. Ups. Så kommer den lige pludselig med den. Men det er ikke den, der vi skal bruge endnu. Hvis I skal lave sådan noget, så skriver jeg i det her. Og så placerer I alt i midten. Så har jeg placeret alt i midten inde i det her lille område her. For eksempel, i dag vil jeg vise jer, hvordan I opstiller en HTML-fil. Det var headline 1. Det er headline 2. Vi kunne også skrive sådan her. Det der er et H1 tag. H4. Sådan der. Nu kan I se forskellen på de forskellige headline texts. Det der er et H1, det der er et H2, det der er et H3, og det der er et H4 tag. De alle sammen har forskellige størrelser, men det er alle sammen headlines. Og derefter skriver vi så P. Dette er et P-tag. Og hvad hedder det?
Og så har vi så der. Nu kan I se, hvad de forskellige ting ser ud. Det der er et H1-tag, det der er et H2-tag, det der er et H3-tag, det der er et H4-tag, det der er et P-tag, og det der er et LI-tag. Fordi du simpelthen også kan se, at det er en listet ting, som vi kan se her. Og det her, det der er et A-tag med HRF. Uden HRF vil den ikke komme med det der. Altså med den understregede. I kan sætte her. Så bliver det bare en helt normal tekst. Ikke noget som helst. Og I behøver ikke skrive noget sådan her, når I skriver det. Men jeg plejer altid at sætte et hashtag i den. For simpelthen, så kan jeg altid, hvis jeg trykker på den, så kan jeg se, så gør den faktisk noget. Så jeg ikke ved, at der er en fejl i den. Men I kan se her. Header er stadig øverst, og footer er stadig nederst. Det er ikke fordi, vi har kaldt den det der. Det er fordi, den læser, som vi læser. Den læser sådan her. Nedad. Nedad. Okay, det her, det skal vi lige skrive først. Okay, så kommer det der. Det skal vi skrive som det næste. Det der næste, det der næste, det der næste, det der næste, og det der næste. Og så kommer det der. Det skal vi også skrive. Og så skal vi ikke skrive mere. Den læser ligesom vi gør. Den er ikke ligesom andre sprog, hvor den hopper rundt i alting, og så kan man ikke lige pludselig ikke finde hoved og hale i, hvor man er henne i koderne. Game, du gav mig et chok. Game, du gav mig et chok. Jeg har undskyldt igen. Min mor kom lige. Så som vi kan se her. Der og der. Header. Og det her beskrivelserne i forskellige tags. Det er kun dem, vi faktisk næsten kommer til at bruge. Jeg har ikke tænkt mig at gå ind i de andre tags, der findes. Men alt det, som jeg har, det er det, som vi basically kommer til at bruge. Og så har vi en footer hernede. Har vi YouTube. Det er sådan. Basically, du skal stille en HTML-fil op. Og det er faktisk rimelig godt, at du laver sådan et mellemrum her hele tiden. Hvordan jeg laver så et enkelt mellemrum her sådan her. Det gør jeg ved at trykke den knap, der hedder tab ovenover caps lock. Så laver den sådan, og skubber den en gang ud. Det kan du gøre i næsten hvilken som helst fil. Nu skal vi se her. Det mener faktisk også, du kan gøre det på. Nej, du kan ikke gøre det herinde, fordi så går den bare videre. Nå, men det kan du gøre i rigtig, rigtig mange filer. Godt. Jeg tror, det var den video for i dag. Den næste video, der kommer ikke flere videoer, regner jeg med i HTML. Fordi det her det er det basics, vi har brug for at gå videre til det CSS. Hvis jeg føler noget, jeg har mistet i den her, eller hvis I føler, der er noget, jeg har glemt det her, så skriv det. Så kommer jeg ind på det igen. Hvis der ved det, eller ved det, ja, så går vi videre til CSS, og derefter går vi videre til PHP. Så fortsat god dag.